Jamen, god formiddag. Jeg hedder Anders og er professor her på Rigshospitalet. Jeg er børnelæge og vil fortælle jer lidt om hormonforstyrrelser på Rigshospitalet og rundt omkring i verden. Der er mange, der spørger, hvorfor beskæftiger I jer med hormonforstyrrende stoffer og hormonforstyrrelser inde på Rigshospitalet, et højt specialiseret hospital med sjældne sygdomme. Hvorfor er det ikke sådan noget for Greenpeace og rotteforskere? Hvorfor er det egentlig inde hos jer? Og det er det. Det håber jeg kan overbevise jer om, hvorfor det ligger helt naturligt hos os at forske i det. Så jeg vil starte med at vise jer en case, som er sådan kunne være en del af min hverdag. En pige, der kommer med bryster på et tidspunkt, hvor man ikke normalt skal have bryster. Og det, vi lægger mærke til hos sådan en pige, det er, at hun vokser på hendes højdekurve opad på kurven. Og de her streger, de siger noget om hendes knoglealder. Vi tager et røntgenbillede af hånden. Det er aktuelt i pressen i øjeblikket med aldersbestemmelse, har jeg måske hørt, men det er ud fra en lidt anden devise. Vi bruger det til at sige noget om den biologiske alder hos børn. Hende her, hun har været udsat for østrogenpåvirkning. Derfor har hendes brystvæv begyndt at vokse, og hendes knogler er ældre, end hun er. Så undersøger vi sådan en pige. Det er ikke fordi, I skal kigge på alle detaljer, men vi tager en masse blodprøver og undersøger hendes østrogen, der er forhøjet. Hun har negativ tumormarkør, så trækker vi vejret lettet. Og hendes stof skifter normalt, og når vi laver sådan en hormontest, så stiger et af hendes overordnede kønshormoner til mere end 5. Så det siger os som fagfolk, det her det er en pubertet, der er startet op i hjernen, sådan som den skal. Det er deroppe, vi skal starte med at udelukke, at der er noget galt. Så laver vi en MR-scanning af hovedet, for at se, at der ikke er en udviklingsdefekt eller en hjernetumor. Det er der sjældent, og det var der heldigvis heller ikke i det her tilfælde. Men det er selvfølgelig min opgave at finde ud af, kan vi finde en medicinsk forklaring på den her piges bryster. Og så når vi har fundet ud af, at det er der ikke hos hende her, så sætter vi hende i behandling med nogle indsprøjtninger, og detaljerne er heller ikke så vigtige. Vi følger hende hver 3. måned, og så får hun de her indsprøjtninger, som sætter hendes pubertet på standby, indtil hun bliver en 10-11 år, hvor de andre, hendes veninder, går i gang. Så holder vi op med behandlingen, og så fortsætter hendes pubertet der. Det er altså... Hvad siger du? Hvor gammel er hun? Det aner jeg ikke. 2-3 år eller sådan noget. Men vi kan jo se helt ned fra i første leveår, og de fleste, der kommer, er en 6, 7, 8 år, når de bliver henvist til os. Og vi får faktisk flere og flere henvist, og det har vi fået gennem en lang årrække. Det her det er en students opgørelse af Signe, der er nu Ph.D.-studerende. Hun kiggede på antallet af piger med bryster, der blev henvist til os siden 1993. Og også det er altså vores afdeling på Rigshospitalet. Der er jo mange andre afdelinger i landet, der tager sig af sådan nogle piger. Men I kan se, der er sket et eller andet her, en markant stigning i antallet af henvisninger. Det kunne være, fordi folk var blevet mere pyldrede, eller lægerne var blevet mere opsat på, at man skulle undersøge det, eller vi vidste ikke, hvad årsagen var til, at vi fik flere og flere henvist. Og jeg kan fortælle, at sidenhen, der er det bare gået sådan her. Vi får flere end 200 piger om året henvist med tidlig brystudvikling. Tidlig pubertet, det vil sige før 8-årsalderen. Det bruger vi som sådan en grænse. Og det gjorde, at vi lavede en stor undersøgelse i Københavnsområdet for efterhånden mange år siden, som er sådan den københavnske pubertetsundersøgelse, hvor 2 Ph.D.-studerende, Lise og Kasper, de tog ud og undersøgte ude på de københavnske skoler en hel masse raske børn. Det er de tapre børn her, der var med til undersøgelsen, så fik taget blodprøver og urinprøver og blev undersøgt med hensyn til deres brystudvikling og deres fedtfolder og arvemasse osv. Og den undersøgelse, jeg kan se nogle billeder ud fra skolerne med nogle af projektdeltagerne og nogle af de tapre børn. Vi målte også deres kropssammensætning med sådan noget impedansmåling, og nogle af dem inviterede vi ind på Rigshospitalet. Et par hundrede af børnene inviterede vi ind til en sukkerbelastning, hvor de drak sukker, og så tog vi blodprøver igennem 2 timer, og de fik lavet en scanning af deres Nogle af dem satte vi også op på en kondicykel og målte deres kondital. Alt sammen for at finde ud af, kan vi finde ud af, hvad er det, der er vigtigt for, hvornår man går i pubertet. For det der er kæmpestor variation blandt raske børn, om man får bryster tidligt eller sent. Og man ved ikke så meget om, hvad det er, der gør, at man får tidlig brystudvikling. Et er, at vi normalt så kan man mærke på bryststedet, om der er
kirtelvæv som tegn på østrogenvirkning. Man kan også kigge på, om der er hår i armhulen eller kønshår, som er et tegn på testosteronvirkning. Vi kan også, og det er vi ret gode til at mærke, om der er brystvæv eller ej. Vi har faktisk prøvet at lave nogle, putte et par 100 piger i en MR-scanner, raske piger. Her kan I se, det er en fuldstændig, det er brysthulen, et snit af brysthulen hos en rask pige før puberteten. Det hvide, det er fedtvævet på huden. Det er hjertet, og lungerne ligger her på begge sider. Så I skal fortsætte, scanningen viser et tværsnit. Og så kan man se hernede med stigende pubertetstrin, det er færdigt, så kan man se, at der begynder at komme en hel masse kirtelvæv herinde. Det er en pige, som har lidt mere sul på kroppen, der er mere fedtvæv, og der kan man tydeligere se det her kirtelvæv også hos de kraftige piger. Så rent klinisk, når vi skal finde ud af, om en pige, der kommer med bryster, om hun har kirtelvæv, om der er et tegn på østrogenvirkning, eller hun bare er tyk, så sender vi dem ikke i en MR-scanner, men vi mærker på dem grundigt, og det vi har vist her, det er, at vi kan godt finde ud af, om der er kirtelvæv, også hos de tykke piger, eller om det bare er fedtvæv. Det, som kort fortalt den her undersøgelse viste, det er, at det viser sandsynligheden for at have bryster med stigende alder tilbage i 1991. Vi lavede en undersøgelse for mange år siden i 91, og den viser, at jo ældre man bliver, jo mere er sandsynligheden for, at man finder bryster blandt piger. Og gennemsnitsalderen, hvor halvdelen har bryster, den var lige knap 11 år i Københavnsområdet i 1991. Det er altså helt almindeligt. Det er sådan, det står i tekstbøgerne. Piger får bryster gennemsnitligt, når de er 11 år. Men det forstod vi jo ikke helt, for vi fik flere og flere henvist, og det var derfor, vi lavede undersøgelsen igen her i 2005, 16 år senere, i det samme område København, og der kan I se nu er sandsynligheden med stigende alder, altså at man får tidligere bryster. Nu er gennemsnitsalderen, kurven er venstreforskudt, gennemsnitsalderen for, hvornår piger får bryster i Københavnsområdet, mindre end 10 år. Så det er helt almindeligt, og hvis en mor siger, bekymrer min datter, hun er kun 10 år, hun har lige fået bryster, så er hun jo bekymret, fordi hun synes, det er tidligt, og det synes vi måske alle sammen. Men i virkeligheden kan vi så berolige med at sige, at det er faktisk senere end gennemsnittet, fordi gennemsnittet starter, når de er 9,86 år. Så piger får tidligere bryster, ser det ud til, og bryster får man som sagt på grund af østrogen. Og det her er ændring, der er sket over få år, det kan ikke forklares med genetik. Det vil tage flere århundreder at ændre på arvemassen, så det må være noget med vores livsstil og vores miljø. Og vi har sådan set været åbne over for alle muligheder. Er det fedme? Er det kost? Er det kondital? Er det, hvor meget tv vi ser, eller iPad? Er det hormonforstyrrende stoffer, som i et samspil med vores arvemasse, vores genetik, spiller en rolle for, at der sker nogle ændringer. I vores undersøgelse viste sig, at det ikke havde noget med fedmen at gøre. Den nye gruppe piger, som modnede et helt år tidligere, var ikke federe end dem i 1991. Så derfor har vi jo rettet vores fokus med hormonforstyrrende kemikalier. Det er ikke kun piger, der får tidligere bryster. Drenge og mænd kan også få bryster. Det hedder gynekomasti. Det er også et tegn på østrogenpåvirkning, og dem får vi også mange af henvist. Jeg kan sige med det samme, det er et helt almindeligt fænomen, at drenge får bryster. Det gør halvdelen af alle raske drenge, får lidt brystudvikling i en 6-12 måneder, og så går det væk igen. Og I kan spørge i pausen, hvor mange af mændene, der kan huske, om de havde lidt ømt kirtelvæv. Jeg kan huske det faktisk. Vi gik rundt sådan og næv hinanden og lavede sheriffstjerner og sådan noget. Men det er et helt almindeligt fænomen, og ikke noget, man skal være bange for. Men hvis det varer ved, og hvis det bliver udtalt, så kan det være tegn på, at der er noget galt. Det er ikke for sart af sjæle. Jeg viser jer lige et par billeder af, hvad hormonforstyrrelser betyder på Rigshospitalet. Det her det er en nyfødt med misdannede kønsorganer. Man kan sige, at det kan være svært at se, at det her er det en dreng eller en pige. Er det en forstørret klitoris hos en pige, altså en pige, som har været udsat for testosteronvirkning i fostertilværelsen? Eller er det en dreng, som har været udsat for mangel på testosteronvirkning i fostertilværelsen, sådan så det i virkeligheden er en lille penis? Det kan være svært at vurdere. Det er et andet eksempel på sådan en, er det her en dreng med for lidt testosteron? Er det her en klitoris, eller er det en penis? Jeg kan se, at urinrøret udmunder her på undersiden af den her falder, som vi ikke ved tilhører en dreng eller en pige. I det her tilfælde, det kalder vi
de her hormonforstyrrelser, det kalder vi DSD, hedder det på nydansk, Disorders of Sex Development. I gamle dage hed det intersex, men det må man ikke sige mere. Nu hedder det DSD. Så når vi snakker om DSD, så er det altså noget, hvor det er svært at se, om det er drenge eller piger, og det er en hormonforstyrrelse i den sværeste grad. Mildere grader, det kan være, at testiklerne ikke er faldet på plads, men at de sidder oppe i lysken eller helt oppe i maven. Her er der på begge sider af pungen tom, kan man måske se, og der sidder testiklerne deroppe. Det er også en hormonforstyrrelse, som skal opereres ned på plads, hvis ikke de er på plads ved fødslen, eller kommer det i første leveår. Det er der mange drenge, der har. 8% ved fødslen har det, og heldigvis så hopper de flertallet af dem ned i pungen i løbet af de første 3-6 levemåneder, sådan så det kun er en 3%, som bliver ved med at have ikke nedsunkne testikler senere i livet. Det kan også være det, der hedder hypospadi, hvor urinrør udmunder på undersiden af penis. Det kan være hele vejen ned langs skaftet eller helt ned i mellemkødet. Det var også det, I så før hos det her barn med DSD. Det kan også skyldes mangel på testosteron. Det kan også bare være en helt mekanisk udviklingsdefekt. Altså, at når udviklingsmæssigt, når penis lukker sig omkring urinrøret, så er der en defekt et sted. Så det behøver ikke være et udtryk for testosteronmangel, men det kan det være. Så det, man kan sige, når vi snakker om hormonforstyrrelser og Rigshospitalet, hvorfor foregår det herinde? Hvorfor ligger centret herinde? Hvorfor forsker vi i det? Jamen, så er det fordi, at vi ser i ambulatoriet, når børnene kommer, så ser vi mange piger, der kommer med tidlig brystudvikling. Vi ser ikke nedsunkne testikler, hypospadi, og vi ser de her DSD-tilfælde. Og det ser ud som om, der er flere og flere af dem, uden at vi helt kender årsagen til det. Det er ikke bare... og det gør jo, at man så som forsker siger, kan vi et er vi hos de sværeste tilfælde, hvor det skyldes en genetisk fejl, der leder vi efter mutationen i det gen, der er ansvarlig. Ofte finder vi det ikke, eller vi leder efter en tumor, eller vi leder efter en forklaring på, at det ser sådan ud. Og så behandler vi det. I de sværeste tilfælde, der er det oplagt ofte noget genetisk. Men i de mildere tilfælde, vi opfatter vores svære tilfælde som toppen af isbjerget, og i virkeligheden så er de mildere former, som er måske dem, der er i mest stigning, og mest kan forklares noget ikke-genetisk. Det må være noget i vores miljø, som forklarer, at vi får alle de her børn henvist. Det er ikke bare børn med hormonafhængige sygdomme, der ser ud til, at de er i stigning hos os. Det er der også andre hormonafhængige sygdomme, der er. Det er forekomsten af brystkræft i en lang række lande, den er stigende. Det ved vi, at mange brystkræftformer er afhængige af østrogen. At fedmen er i stigning, fedmeepidemien, og testikelkræft viser her stigningen i testikelkræft i forskellige lande. I kan se, at Danmark er det røde land. Vi har haft verdensrekord i mange år. Nu ser det ud, som om Norge er ved at overhale os. Men vi har haft en ubehagelig verdensrekord i at have flest tilfælde af testikelkræft i verden, uden at vi helt ved, hvorfor. Men det er oplagt testiklen, det er der, hvor vi laver sædceller og hormoner, så det er en hormonafhængig tilstand. Og hvis man skal vise, hvordan testikelkræften har ændret sig i de skandinaviske lande, så kan I her se Skandinavien afbildet. Og et af de andre steder i verden, hvor der er en meget høj forekomst af testikelkræft, det er i Chile. Og jeg var for nylig i Chile og holdt et foredrag og startede så med at vise det her billede, og havde lidt glemt, at det siger også noget, hvad det her, men de var ikke helt klar om det her, det var København, eller hvad det var. Jeg var nødt til jeg er gået fra, at I har nogenlunde styr på, hvad der er Danmark og Finland og Sverige osv. Og det I kan se, farverne antyder forekomsten af testikelkræft, og I kan se, den blå, det er en lav forekomst i Finland. Danmark er gul, det er det højeste land, højeste forekomst i starten af 70'erne. Og så når man går frem gennem årtierne, så kan I se, hvordan Danmark bliver rød, og I kan se, hvordan Norge bliver rød, og I kan se, at Finland begynder også at blive, den er ikke mørkblå mere, den er begyndt at blive lysblå, og endda gul. Så det er stigende i forekomst i de fleste lande i hele verden, faktisk med meget, meget få undtagelser. Udover testikelkræft, som jo er sådan det ultimative eksempel på, at testiklen er fejludviklet og er en hormonforstyrrelse, så er der andre tegn på, at testikelfunktionen ændrer sig over tid.
Sædkvaliteten har været set ud til faldende. Det her det er en gammel undersøgelse fra 1992, som Elisabeth Carlsen lavede, hvor hun kiggede på forskellige undersøgelser over hele verden og kiggede på sædkvaliteten hos raske mænd. Og de her boller, de siger noget om sædkvaliteten, og jo større bollen er, jo flere mænd var der med, eller ringen var her, jo flere var der med i selve undersøgelsen. Så det er nogle små undersøgelser, og det er nogle meget store undersøgelser. Og når man laver statistik, så var der en nedadgående tendens. Det var ikke designet til det her, og det er blevet meget diskussion, om det er rigtigt eller forkert, men man kan sige, at det er Niels, som er overlæge på afdelingen. Han har undersøgt en hel masse raske unge mænd. Han har ledet en stor undersøgelse, hvor en lang række Ph.D.-studerende har kigget på raske mænd, og fundet ud af, at her i Danmark, der ser det ganske lavt ud i forhold til andre steder. Og det her, det var resultatet fra den undersøgelse, som Niels lavede, stod for, hvor unge mænd møder op til session, og så har vi en studerende stående og siger, kunne du tænke dig at komme ind til os og deltage i en undersøgelse? Du får 500 kroner og skal lave en stedprøve. Og det har de gjort igennem 17-18 år, og det man kan se, det er, at sædkvaliteten er ikke yderligere faldende. Det er the good news, men de er vedvarende lave. Så der er ikke gennem de sidste 20 år sket et yderligere fald, men det er nogle meget lave niveauer, som danske unge mænd har. Der er også i testikken bliver der lavet ud over sædceller, så bliver der også lavet testosteron, som vi ved, og der ser det også ud til, at testosteronniveauet falder over tid. Det her det er en amerikansk undersøgelse, som viser, at testosteron, og det er svært at se her, men det viser, at de her år, hvor mændene er undersøgt, det kan I måske ikke se, men 1987 til 89, 95 til 97 og 2002. Altså de mænd, der blev undersøgt her, der var et fald i deres testosteron med stigende alder, og et fald med stigende alder, og et fald med stigende alder. Uanset hvornår man lavede undersøgelserne, så faldt det med stigende alder. Det ved man faktisk godt, at mænd har ikke en overgangsalder, men de har et langsomt faldende testosteron. Men det, som der er mere interessant, det er, at i virkeligheden så er testosteronet hos en mand, der blev undersøgt i 2002, det er meget lavere. En 60-årig mand er meget lavere, end det var, dengang 60-årige mænd blev undersøgt i 1987. Så en 60-årig mand i dag har betydeligt lavere testosteron, end hans far havde, da han var 60 år. Så det ser altså ud som om, at der er sådan en fødselskohorteffekt, at vi får lavere testosteron efterhånden, som årene går, og ikke bare med alderen. Så hvis man skal konkludere eller sige noget om de her hormonafhængige sygdomme, så er der tilsyneladende en stigende forekomst med testikelkræft, som den vi ved absolut mest om, fordi det har været meget grundigt registreret i registre. Vi kender til hvert enkelt tilfælde, og der er helt klart en stigning over hele verden. Og det er måske bare toppen af isbjerget hos mænd, som et eksempel på en hormonforstyrrelse hos mænd, altså testikelsygdommen, når den virkelig bliver til en cancer. Vi ved også, at der er masser af evidens for, at brystkræft stiger. Dårlig sædkvalitet er udbredt fænomen i Danmark. Misdannede kønsorganer, som jeg har nævnt for, og faldende testosteron og tidlig brystudvikling. Kan vi tilskrive det til hormonforstyrrende stoffer, eller er der andre former for hormonforstyrrelser, som kan spille en rolle? Det er klart, at vi har haft stor fokus på fedmen og dens betydning, insulin og insulinresistens, men det er ikke rigtig givet på det. Der er ikke nogen tvivl om, at fedtmassen spiller en rolle for, hvornår man går i pubertet, og det spiller en rolle for både sædkvalitet og testosteronmængden. Men det er nok ikke det, der kan forklare de her forskelle. Jeg vil komme med et eksempel på nogle af vores egne undersøgelser om pesticider. Det her det er en undersøgelse, som jeg ikke selv var med i, men som er lavet i samarbejde med Odense, Gartner-kohorten og Tina Kold og Katarina og Helle Ravn Andersen fra Odense. Og det er de tal, jeg har vist jer før, det er vores københavnerpiger. Sandsynligheden for at få brystudvikling med stigende alder, gennemsnitligt får lige der før knap 10 år, 9,8 år. Og så kiggede man på nogle piger, hvis mødre arbejdede i drivhuse i Odense, og halvdelen af mødrene, de arbejdede på kontor, de var ikke ude i nærheden af pesticiderne, og deres pigers brystudvikling var nogenlunde ligesom københavnerpigerne.
Den anden halvdel af mødrene, de arbejdede ude i drivhusene og blev udsat for hundredvis af forskellige pesticider i de her drivhuse, og deres piger havde, når man undersøgte dem 8 år senere, et helt års tidligere brystudvikling. Det siger jo ikke noget om kausalitet. Det kan også godt være, at dem, der var inde i drivhusene, det var dem, der røg og var tykkere. Man kan gøre alle mulige krumspring for at statistisk at prøve at korrigere for de her ting, men det er i hvert fald en sammenhæng hos mennesker, som er der, og som selvfølgelig skal vise i nogle andre humane studier. Men vi kommer aldrig frem til at lave sådan nogle flotte studier, som Martha viste før på rotter og gravide rotter og mus, og kigge på, hvordan ser deres afkom ud. Det bliver årsagen kan vi ikke sige noget om, det bliver sammenhængende, vi kan beskrive. Så lavede vi på den her københavnske skoleundersøgelse, så målte vi i det her tilfælde en af ftalaterne i deres urinprøve, så de her punkter viser ftalatmængden i urin i forhold til alder hos raske piger. Og I kan se på de her 1000 piger, de havde alle sammen måleligt ftalat i deres urin, og vi inddelte dem i 4 grupper, afhængig af hvor meget de havde. Ikke? Så de lille, det er dem med den fjerdedel med lavest ftalatindhold i urinen, og de røde, det er dem med mest ftalatindhold i urinen. Det er en logaritmisk skala, så derfor så er afstanden mellem 10 og 100, det ser ud som om, de er meget, meget høje i forhold til dem her. Men så inddelte vi dem i de her 4 grupper, og så på sandsynligheden for, at de havde kønsbehåring i forhold til deres alder. Og jeg kan huske måske fra dyrestudierne, at ftalater kan virke antiandrogen, det kan modvirke testosterons virkning, så vi var lidt spændt på, hvordan ville sammenhæng til kønsbehåringen være. Og der kan I se, at dem, der havde lidt ftalat i urinen, det er deres sandsynligheden for at have kønsbehåring. Og jo mere ftalat man havde i urinen, jo senere udviklede man kønsbehåring. Så dem, der havde meget ftalat i urinen, de børn, de var også karakteriseret ved samtidig med at have senere kønsbehåring i forhold til de børn, der havde lidt. Som Anna-Maria sagde, så er vi altid meget forsigtige med at sige, at ftalaterne er det, der gør, at de har senere kønsbehåring. Men der er i hvert fald den sammenhæng, som vi har vist her. Og det var ikke bare os, der fandt det. Det har man faktisk vist i en stor amerikansk undersøgelse. Det viser det her det samme. Det er raske børn. Det her har de bare vendt kurven om. Så det er sandsynligheden for ikke at have kønsbehåring med stigende alder. Og jo mere kønsform man har, så falder kurven. Og det man kan se, det er de blå. Det er dem med høj DHP, altså ftalat, og det er dem her med lav. Og jo mere ftalat man har i en urinprøve, jo senere kønsbehåring har det. Fuldstændig som vi også fandt det. Og jeg nævnte før, at jeg var i Chile for ikke så lang tid siden, og de har målt ftalater i urinprøver for deres børn derovre, og sagde, at vi vil gerne diskutere vores fund med dig, for det er en ting, vi ikke forstår. Det så ikke ud som om, det hang sammen med brystudviklingen i Chile, men det så ud som om, at det forsinkede deres kønsbehåring. Det kunne de simpelthen ikke forstå. Så det så ud som om, at vi flere forskellige steder i verden faktisk finder de samme sammenhænge. Om det så er årsagssammenhæng, det ved vi stadig ikke. Vi kiggede også på alder ved brystudvikling, og der kan I se her, jo mere ftalat der var i urinen, jo mindre var alderen ved brystudvikling. Selvom det ser meget sikkert ud, så vil jeg skynde mig at sige, at det her det var ikke statistisk signifikant. Det var kun næsten statistisk signifikant. Så det her det er det samme. Så den hårde konklusion her, der er ikke nogen effekt af ftalat i urinen på brystudvikling, men der er vel alligevel en tendens, synes vi. Så hvis jeg skal konkludere, så har jeg prøvet at overbevise jer om, at hormonforstyrrelser er, at det er ikke kun noget, der foregår ude i miljøet. Det er noget, vi ser herinde på vores afdelinger, vi behandler. Vi ser måske en overvægt af de svære tilfælde, hvor der også er en genetisk forklaring. Men det er ikke det, der kan forklare den her stigende forekomst, som vi ser i de her tilstande. Det er alt sammen hormonafhængige tilstande, og det skyldes enten vores egne, eller hvad vi er mere tilbøjelige til at tro, at det må være udefra kommende hormoner og miljøet, der spiller en rolle. Så med det vil jeg sige tak for jeres opmærksomhed.